Grundvandets dannelse i forskellige jordtyper. Indledning. Det har en stor betydning, hvilken størrelse kornpartiklerne i jordlagene har. De forskellige kornstørrelser har en betydning for porernes, altså hulrummet, mellem jordtypen. I disse porer kan der enten være luft eller vand. Det har en helt bestemt betydning for, hvor hurtigt vandet kan trænge igennem partiklerne og komme ned til vores grundvand. Formålet med denne rapport er at få en forståelse for, hvordan størrelsen af partikler i jorden har en betydning for vandgennemstrømningen og dermed dannelsen og rensningen af grundvandet. Jeg forventer, at forsøget med grus har den højeste permeabilitet. Det har forsøget med grus, fordi vandet hurtigere kan trænge igennem gruslagene. Gruspartiklerne er store og ligger derfor længere væk fra hinanden og ikke helt tæt, og derfor kan vandet hurtigere trænge igennem. Jeg forventer, at forsøget med sand har den største porositet. Sandet har den største porositet, fordi vandet har svært ved at trænge igennem sandlagene. Vandet har svært ved at trænge igennem, da sandkornene er meget små og ligger derfor helt tæt op ad hinanden. Grundvandets dannelse. Vandets kredsløb er en evig cyklus. Solen får vandet i havet, søer med mere til at fordampe, og derfor stiger det til værs og bliver til skyer. Skyerne giver sig nedbør. Nedbøren siver ned i de mange jordlag. Men en del af vandet siver også til hav, søer med mere. Det er her, vores grundvand bliver dannet. Vandet bliver så ledt ud i nogle rensningsanlæg og videre ud i havet. Her i Danmark er det meget uligt fordelt. Det er fordi det regner langt mere i Vestjylland, end det gør på Sjælland. I Vestjylland regner det helt op til 340 ml til mere end 200 ml, hvor på Sjælland regner det kun 150 til 200 ml og nogle steder op til 250 ml. Det regner altså dobbelt så meget i Vestjylland, end det gør her på Sjælland. Der opstår derfor langt mere grundvand i Vestjylland end på Sjælland. En anden grund er også, at den jord, som er i Vestjylland, er grovsand og finsand, hvor på Sjælland er jorden lavet af ler og sværler. Derfor har vandet langt nemmere ved at trænge igennem de mange jordlag og blive omdannet til grundvand. Det er ikke en så stor del af nedbøren, som kommer igennem alle jordlagene og bliver til grundvand. Det er fordi en stor del af vandet forsvinder i grøfter, vandløb og kloakker. Meget nedbør vi får når også at fordampe, eller så optager planternes rødder en stor del af vandet. Det vand, som når ned til grundvandet, er lang tid undervejs. Det kan tage helt op til 50 år, før det bliver til drikkevand. Derfor er grundvandet en ressource, vi skal passe godt på. Hvad sker der med vandet, når det rammer jorden? I den øverste del af jorden er der både vand og luft i hulrummet mellem kornene. Det kaldes for den umættede zone. Når man kommer ned under grundvandsspejlet, er hulrummet fyldt med vand, og det bliver så kaldt for den mættede zone. Vandet vil så bevæge sig mod grundvandsspejlet på grund af tyngdekraften. Under grundvandsspejlet bevæger vandet sig lodret ned. Det bliver presset igennem jordlagene. Grundvandsspejlet er ikke en vandret linje med bakker og dale. Derfor vil vandet bevæge sig fra toppe og ned i dalene. Dette sker, hvis jordlagene er henholdsvis ens, men ofte er der mange forskellige kornarter. Hvis vandet for eksempel møder et lerlag, vil vandet samle sig på toppen og bevæge sig udenom, og derefter senere bevæge sig lodret nedad. Hvis vandet møder en dal, som er omgivet af ler, en såkaldt skål, vil vandet blive liggende og blive kaldt for grundvandsmagasiner, som er ovenover grundvandszonen. Kemisk rensning. Den kemiske rensning fjerner fosfat fra spildevandet. Det opstår fra vores vaskemidler. Fosforen er opløst og består af mange ioner, der skal så fjernes, inden vandet kan løbe ud i vores fjorde. Hvis man ikke fjerner det, kan det opstå iltsvind. Fosfat fjernes ved, at man tilsætter jernklorid, FeC13, eller ved, at man tilsætter aluminiumklorid. Jernet bliver brugt som en slags magnet og indfanger fosfaten, og det vil så blive dannet ionforbindelser mellem jern og fosforen, og det kommer så til at hedde jernfosfat. Jernfosfat er en tung materiale og synker derfor til bunds. Når det ligger på bunden, vil det så blive fjernet, og vandet kan komme ud i vores miljø. Mekanisk rensning. Mekanisk rensning sker i ristene. Ristene er en slags si og indfanger fedt, fast stof, olie og organisk stof. Det vil altså sige toiletpapir, kondomer, bind og tamponer med mere. Dette er det første vandet møder, inden det kommer til rensningsanlæggene. Næste trin er at fjerne olie, sand og fedt. Det bliver fjernet ved, at olien og fedtet ligger sig øverst og kan derfor blive skrabet væk, og sandet ligger sig på bunden og bliver også skrabet væk. Sidste trin er en forklaringstank. Her er fjernet uopløselige materialer som madrester. Det er en trakt, som spildevandet løber igennem, og det organiske vil bundfalde, og det vil blive fjernet.
Spildevandet er nu frit for store ting, men det er dog ikke helt rent endnu. Den biologiske rensning sker i lufttankene. Her fjernes organisk stof, fosfat, nitrogen ved hjælp af bakterierne. Bakterierne skal bruge ilt for at kunne overleve. Derfor røres der luft ind i spildevandet, som kan ses ved luftboblerne i overfladen. Når bakterierne spiser organisk stof, altså kuldioxid, CO2, og der opstår derfor flere bakterier og gas. Alle bakterierne bruger hurtigt den ilt, der er i lufttanken. Derfor bliver der tilsat ny luft til spildevandet. I spildevandet er der stor mængde nitrogen N, som stammer fra tis. Hvis tissen ender i havet, opstår der iltsvind. Bakterierne kan omdanne nitrogen til gas, og den gas er ikke farlig, for vi indeholder selv 78%. Bakterierne omdanner det ved en proces. Først omdanner bakterierne tissen til aluminium, derefter til nitrat og til sidst til gassen, som er frit kvælstof. Og til sidst stopper man med at tilføre luft til lufttankene. Bakterierne bundfalder til allersidst og bliver til bioslam. De materialer brugt til forsøg er 200 gram grus, 200 gram sand, vand, et porositetsrør, et plastikrør, et ur til at måle tiden, måleglas, som er 200 ml, vægt, målebånd og skydlæger. Jeg startede med at fylde 200 gram grus i porositetsrør, derefter målte jeg højden og diameteren af grusets søjle. Jeg målte den indersiden af røret. Nu fyldte jeg 200 ml vand i et glas, så jeg senere kunne hælde det ned i røret. Nu kunne jeg så finde et glas frem og sætte under mit porositetsrør. Dermed kunne jeg begynde at hælde vand ned i røret. Jeg startede tiden, da den første vanddråbe ramte gruset, og jeg sluttede tiden igen, da der ikke var mere vand over overfladen af gruset. Nu er forsøget færdiggjort, og derefter klar til at lave undersøgelser. Derefter skal man måle den mængde vand, som er løbet igennem gruset. Samme proces gentagede jeg med sandet, og derefter kunne jeg skrive mine resultater ind i et skema. Ovenstående har jeg et skema over mine beregninger for grus. Jeg har lavet nogle beregninger for at finde ud af rumfanget af mit porositetsrør. Jeg lavede beregninger for hulrummet og selve røret, og derfor kunne jeg finde ud af, hvad porositeten var. Og porositeten i procent er så 28,78%, som er porositeten i grus. Dette er også et skema, bare i stedet for grus over for sand, og jeg gjorde det samme, som jeg gjorde i foregående opgave. Denne her gang har jeg også regnet mig frem til, hvad porositeten er. Og porositeten i sand er så 17,82%. Efter mit forsøg har jeg fundet ud af, at jorden har en rigtig stor betydning for dannelsen af grundvandet. Og jordtyperne i Vestjylland, altså grovsand og finsand, holder dårligt på vand, og derfor siver det hurtigere ned og bliver til grundvand. Hvor på Sjælland holder lerlagene godt på vandet, og det kan derfor ikke trænge igennem. Det vil altså sige, at det meste af vores grundvand bliver dannet i Jylland, og årsagen er, at det er der kommer mest nedbør og de forskellige jordtyper, der er.